Marrakesh og har der haft samtale også med de marokkanske myndigheder, blandt andet med udenrigsminister Nasser Bourita. Og det er på den baggrund, at jeg kan konkludere, at ikke bare ser vi på den her sag med meget stor alvor, det gør man også i Marokko. Hvad er udsigten til, at de tre andre personer, der er mistænkt og identificeret, bliver anholdt? Som det er oplyst over for mig, så er der en, der er i varetægt, og tre navngivende mistænkte. Og de marokkanske myndigheder ser med stor alvor på det, der er sket. Det er bekræftet over for mig via de samtaler, vores ambassadør har haft med de marokkanske myndigheder. Så vi står sammen i kampen om at bekæmpe det her. Og det er min meget klare opfattelse, at man i Marokko gør alt for at sikre, at man får fat i de tre navngivende mistænkte. Tak skal jeg.